Vi ledere i Nordiske Mediers salgsafdeling sætter mål og stiller krav til os selv. Udover en ledervision, vores destination og ledermission, vejen derhen, har vi 4 grundlæggende lederværdier. Disse lederværdier er omdrejningspunktet i denne film, hvor vi fortæller, hvordan vi gerne vil efterleve dem. Men først, hvorfor har vi overhovedet lederværdier? Lederværdierne giver os noget at træffe de rigtige beslutninger ud fra, fælles mål, mulighed for at sikre en rød tråd, der er så stærk, at kunden kan mærke det så tydeligt, at det kan ses på bundlinjen. Men hvordan ved vi i øvrigt, om lederværdierne lever? Det ved vi, når I giver os ledere feedback, både løbende og i trivselsmålingerne. Og når kunden fortæller os, hvad de synes i de årlige målinger. Endelig får vi også en indikation gennem vores konkrete resultater. Via empati og tillid støtter vi vores medarbejdere og kollegaer. Coaching er noget, der sker dagligt. Vi afsætter tid til opmærksomhed, vi tager udgangspunkt i din situation, og vi har tillid til, at vi sammen kan løse opgaverne. Vi lytter og lytter og lytter lidt mere. Vi er synlige, og dørene står altid åben. Også de usynlige døre. Og når vi har lyttet godt og grundigt, guider vi, sætter retning og deler ud af vores viden. Sammen tager vi for eksempel på kundebesøg, og vi taler om hverdagens små og store udfordringer. Vi udvikler individuelt medarbejdernes faglige og personlige kompetencer. Der skal nemlig dygtige medarbejdere til at udfordre vores kunder. Vi har mange vigtige værktøjer og produkter, som skal ind under huden. Vi skal alle føle os godt klædt på. Så godt, at vi føler os som verdensmestre, intet mindre. Sammen finder vi ud af, hvilken udvikling der er nødvendig, og vi laver udviklingsplaner, f.eks. på TUS.